Her er en demo af, hvordan du registrerer antallet af deltagere på BAU-hold. Vi bruger et eksempel med Hold Dans. Du modtager en e-mail med et link til Google Sheet fra brabant.gmail.com. I demoet sender vi linket til Mickey Mouse. Her er hans inbox, og her ligger mailen. Klik på mailen, og klik på feltet Åbn i Sheets. Du kommer nu ind på arket for det pågældende hold. Denne del er forudfyldt af administratoren. Her kan du se, at holdet hedder Dans, og at ugedagen er torsdag. Instruktøren skal kun udfylde de grønt markerede kolonner, det vil sige dato og antal deltagere. Dobbeltklik for at åbne kalenderen og vælg træningsdatoen. Husk, det skal være den dato holdet har været, og ikke den dato du laver indtastningen. Så det skal være en torsdag i det tilfælde. Indtast antal deltagere, inklusiv instruktøren og hjælpeinstruktøren, hvis de er under 24 år. Resterende celler autoudfyldes ved hjælp af en fordelingsnøgle. Det er muligt at registrere flere træninger ad gangen, men vi opfordrer dig til, at du holder skemaet up to date af hensyn til ugentlig backup af dokumentet. Dobbeltklik i cellen for kalender og vælg dato. Indtast antal deltagere, der var til træning den pågældende aften. Dobbeltklik på datoen, vælg kalenderen torsdag den 18. og indtast antal deltagere. Husk inklusiv instruktør og hjælpeinstruktør, hvis de er under 24 år. Og en sidste gang, dobbeltklik på dato, vælg den næste torsdag og indtast antal deltagere. Nederst i skemaet findes der nogle flere oplysninger i disse kolonner. Den side er forbeholdt kommunen, så dem skal du ikke gøre noget ved. Når du er færdig med at lave dine indtastninger, lukker du blot arket ved at klikke på det grønne felt oppe i hjørnet, så lukkes den og gemmes automatisk.